Position betyder vanvittigt meget. Nå, Det kan okay. jeg finde ud af. For eksempel, Den skal sidde virkelig stabilt på den selve ryggen, den bevægede sig lidt, ved du mærke til. Så det gjorde faktisk, at den driftede. Så vi har bare smækket noget tape på. Så det er ret vigtigt, Fordi vi har at vi finder den rigtige akse. Ja, okay. Men I har også bare lavet det der med at konvertere det til angles og bruge PID, eller hvad? Ja. Ja, okay. Det er også det, vi gør. Det kan godt være, at vi bare skal smide det der på. Det er jo fint. Det er kun med gyro. Ja. Den er meget rolig. Du skal bare gå ned til den, Nikolaj. Det er sådan, Ja, Den er utrolig rolig. Men den har en underlig taktik. Den kører fremad for at stabilisere sig. Kun fremad. Eller kun bagud. Ja, lige før der stod den og kørte frem og tilbage lige. Ja, den kan da godt begge dele. Det er nice. Nej, prøv til det. Hvad siger du? Jeg er nysgerrig. Ej, jeg skal lige have 1 minut. Så længe gider han ikke, så jeg kan